Var det noget med en Mega Mandy hoodie, plakat eller t-shirt, så skynd dig ind på dme.youtube/merch. Så er der nogen, der lytter med galt igen i Roblox, venner. Vi skal spille et spil, der hedder Zombie-historier. Ja, det er alfa. Det er jo aldrig et godt tegn, når det er alfa, men spillet har altså 14.000 likes og kun 1.600 dislikes. Altså, det må være godt. Hvad står der? Har du det svært med at slå Area 51? Det vil sige, Area 51, det er det her område over i USA, hvor, hvor nogen mener, at man gemmer hemmeligheder omkring aliens. Mhm, okay. Så det så hvis man har svært ved at slå det, vi har i hvert fald spillet et spil i Roblox, der hedder Area 51. Det har vi prøvet før, ikke? Den har vi spillet. Og jeg ved ikke, om den her den leder op til det. Det ved jeg ikke. Hvis I ved det, kan I skrive det ned i kommentarfeltet. Der står i hvert fald, at det her game, det er VIP, og det er i alfa. Okay, fair nok. Det er dejligt, dejligt. Og der er masser af boks og nedbrydninger, eller nedlukninger af spillet. Det går godt med at sproge i dag, hva'? Skal vi ikke bare sproge ind i spillet og se, om det er godt? Det tror jeg, vi skal nu. Husk at like, hvis I synes, det er godt sproget. Ja. Okay. Play multiplayer loadout. Lad os bare trykke play. Kan vi spille det? Okay. Så vi kan spille Contamination. Okay, så det er de to maps, vi kan spille dem. Så lad os spille Area 51. Lad os prøve at se, hvad det går ud på det her. Operation Aftermath. Hvad må det gå ud på? Area 51. Vi er i Nevada. Det er den 20. september, 2 timer efter et raid. Vores primære våben er en AR-15. Vores sekundære våben er en G17. Og vi har en taktisk lommelygte. Fair nok. Okay. Nå, vi kan ændre det her. Okay. Jeg tror, vi tager bare det, der er primary. Okay. Commanderen. Vi har grund til at tro, at der er... Det læste jeg ikke. Men jeg er sikker på, at... Commanderen, han har en god årsag til, at vi skal ind i Area 51. Okay, så vi sidder her med Quatty Wedge og mange andre. Okay, vi skal ud nu, ikke? Nej, det skal vi ikke. Okay. Jo, vi er ankommet, mand. Vi er ankommet hertil. Kan vi få nogle guns, eller hvad? Jeg kunne godt tænke mig nogle guns. Sådan. Vi er ankommet, venner. Og I taler et sprog, som jeg ikke forstår. Hallo, slap lige af. Slap lige af. Slap lige af, ikke? Jeg kan ikke skyde rumkamumpa-bumper her. Rumkamumpa, jeg kan ikke skyde ham. Okay, skal vi ind i den der, eller hvad? New objective. Vi skal smadre alle enemies fra overfladen. Hov, hvad står der? Han havde en defibrillator. Okay, der kommer nogen dernede. Skal eddermame ikke ind i Area 51? Det kan jeg godt love jer for. Hallo? Så er det altså bare, så skal du væk, du. Undskyld mig, men det var faktisk mit. Det var min, den der. Ikke? Du skal ikke skyde min. Okay, der er også nogen herovre. Der er vist nok til os alle, tror jeg. Okay, first person er vist et must for at spille den her. Skal vi lige prøve den anden gun her, ikke? Jeg havde dips på ham der, okay? Nu siger commanderen, okay, alle enemies, de er slået ihjel. Okay, så lige nu skal vi vente på, at der kommer et ræb. Okay, og vi skal ikke jumpe ind. Hvor er ræbet henne? Skal vi herned, eller hvad? Oh my god, venner, jeg tror, vi skal herned. Wow! Prøv lige at se, jeg tager lige min gun frem, og så reloader jeg lige en gang, fordi jeg er sikker på, at det bliver godt, hvis jeg lige gør det. Okay, så skal vi rappelle ned i Area 51. Okay, så vi er nu nede i Area 51. Hvad kan gå galt? Svaret er, alting. Alting kan gå galt hernede. Okay, vi er klar. Så ved vi, at vi er klar til at nakke de ting, der gemmer sig herinde i Area 51. Det kan jeg love jer for. Rumkamumka og Kwabati og Mukubukutu og Irina er klar, ikke? Sikker på, at det bliver rigtig godt, det her, ikke? Har jeg slagtet nogens navn? Nej, godt. Okay, så er vi klar. Nå, skal vi flække den der? Okay. Ej, det var en dårlig idé. Jeg troede jeg lige, vi kunne flække den. Så kan vi slet ikke flække den, mand. Eller kan I ikke åbne den, eller hvad? Brug jeres skud. Hallo, Irina. Irina, gider du lige slappe af, eller hvad? Så, okay. Så det var voldsomt, det der. Det er faktisk virkelig godt lavet, det her spil. Bortset fra, at vi skal vente så lang tid på. Og de andre tager min kilt. Min kilt! Min kilt! Min kilt! Hallo, det er min, den der. Hallo? Gekvild. Jeg havde faktisk styr på det, Gekvild. Der er en anden der, dog. Jeg hedder Dræber Gaming nu. Research. Det er lige mig, ikke? Så lad os lige have noget research herinde. Unga Bunga. Kan du lige åbne op her, Unga Bunga? Hvorfor render du rundt med den der? Open Armory. Sådan, vi åbner armory. Vi skal helt klart have nogle guns. Dips, dips, dips på alle gunsene. Dips, jeg har dips.
Okay, så vi springer døren i hovedet på os selv. Fedt. Så hvad blev der dips? Undskyld, men hvad? Jeg havde faktisk dips på alt det her. Sådan, det var godt. Var der nogen nye guns? Sådan. Jeg har faktisk fået en ny gun her. Den glæder mig rigtig meget til at prøve den her. Jeg havde jo også dips på den, så det er jo kun fair. Okay, skal vi flække ting, eller hvad? Synes jeg faktisk, vi skal. Synes, det er det rigtige at gøre. Gun. Har I andre også fået en ny gun? Har du fået en ny gun, eller hvad? Commander, det er Alien Gaming her, eller Dræber Gaming her. Jeg har fået en ny gun. Jeg er klar til at flække nogen. Du kan bare åbne, så flækker jeg dem nu. Prøv at se, hvor god jeg er. Sådan, yes, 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 yes. Okay, der var lidt flere, end jeg havde regnet med. Irina, går lige væk. Det er faktisk mit kill, det der. Slår de Irina ihjel? Næppe, det var Unkagung. Næppe, det var G-skill, de slår ihjel. Okay. G-skill er nede. Så nu kan vi gå i comments, eller vi kan gå i storage. Jeg tænker udenbart, at det giver mere mening at gå i storage, fordi der kunne man da godt gemme sindssyge ting, tænker jeg. Sindssyge ting. Så commanderen, han siger, at storage det er et perfekt sted at placere nogle springstoffer. Jeg ved ikke helt, om jeg er enig i det, men altså, prøv at høre, hvis commanderen siger, at jeg skal springe noget i luften, så springer jeg med noget i luften. Se det i. Så lad os se her. Okay. Self-revive. Det er skeder med, at man ikke dø her. Så er de eddermame guns herinde, du. Det er dårlig stil, du. Han kunne da godt lige have sagt, at de havde guns. Hvad er det for en gun, han havde? Var det en sindssyg gun, eller hvad? Hvordan? Hov. Hallo? Hallo? Slap lige af. Finder med, men ikke i det der. 32 liv er det eneste, jeg har. Kan jeg få noget mere liv, eller hvad? Jeg vil gerne have noget mere liv, tak. Okay, så nu skal vi plante nogle eksplosiver. Det bliver jeg så glad for. Og det er heroppe, vi skal plante nogle eksplosiver. Ved du hvad? Det kan vi sagtens. Det kan vi sagtens, du. Okay, der er allerede nogen, der er gået i gang her, eller hvad? Sådan. Alien 1. Det er hul 0. Okay. Nu skal vi lige vende på, at det springer i luften. Ved du hvad? Sikker på, at det sagtens springer i luften, mens jeg står og kigger her. Sådan, det er du. Commander, springer du lige i luften, eller hvad? Ellers det begynder at gabe, hvis der ikke sker noget, Commander. Nå, vi skal hernede, okay. Okay, lad os åbne sidegaten, siger folk. Sidegaten har bestemt, om vi skal åbne den der måske, fordi den er mega god, eller hvad? Sikker på, at den er mega god. Så er den sprunget i luften. Yeah, buddy. Så længe det ikke er godt, så går det rigtig godt. Ham der, han sidder lidt fast. Så er han stensikker død, du. Sådan, mander. Vi får at vide, at det her skal være vores final stop. Der er også radioaktiv udslip der. Jeg tænker, det kan næppe være et godt tegn. Okay, ja, vi er inde her. Er der nogen, der skal have tæv, eller hvad? Så tager jeg lige min lille gun frem, fordi den er altså virkelig god. Det vil jeg bare lige have lov at sige. Så skal vi altså afsted. Yeah. Vi skal hen til generatorrummet. Fordi generatorrummet, ikke? Okay. Der er fyldt med zombier. Sådan, så slapper du lige af, du. Edder med, hvor mange kills Alien Gaming fik lige der. Umiddelbart har jeg fået alle kills, tror jeg. Der er slet ikke nogen af de andre, der har fået nogen kills. Det er kun Alien, der har fået kills. Kan vi lige dobbelttjekke, det er rigtigt. Så Rumkanoff har fået 798 kills, hver jeg har fået 41. Det siger vi ikke til nogen. Siger vi ikke til nogen. Under alle omstændigheder, så tæller det med ikke. Så har vi sprunget ting i luften. Rumkanoff og Gebrovski, eller hvad det hedder. Har vi vundet, eller hvad? Har vi vundet spillet? Det vil jeg godt lige have lov at sige. Det tror jeg, vi har. Har vi gjort det? Hvor er vi, bliver der sagt. Okay, det ved jeg faktisk ikke. Okay, så lige nu ser det ud, som om vi er i et undergrunds-testing-facility. Okay, hvor vi tester ting. Ja. Tegner ikke godt. Der er nogen, der holder øje med os. Og nu kan de også snakke til os via et højtaleranlæg. Wow. Så er de bare lurer på os, mens de spiser gifler, altså. Kender typen, mand. De siger, at vi skal gøre os klar til vores allersidste kamp, hvor vi skal overleve. Okay. Det tegner ikke godt, der. Skal jeg nok overleve den. Jeg har 2 liv tilbage. Altså, jeg har ikke engang behov for 2 liv, så god er jeg. Sådan. Det er godt lavet, dreng. Godt lavet. Jeg fik mad sammen. Selv tak. Så bliver jeg. Alien Gaming 1. Alle andre 0. Sådan. Åh, klar. Godt nok mange her, hva'? Jesus Christ, mand.
tager vi lige den her frem. Den har 50 skud. Åh, nej. Åh, ja, jeg er med. Self-revive. Jeg er med. Jeg skal ikke dø. Tal det ikke. Jeg havde tyggegummi i lommen. Tyggegummi, så mener man. Der er han. Han er sindssyg om der. Ja. Yeah. Så det rumkanon. Jeg fik dem alle sammen tænder, mand. Jeg fik dem alle sammen. Typisk, mand. Så løber han. De kan bedre lige rumkanon. Han er også bedre til at kite, mand. Hvad sker der? Okay, så det er nok, siger han. Er vi klar den, eller hvad? Okay, så nu er der en, der kommer og siger, nu er han nødt til at nakke os selv. Okay, er det giflehamsteren? Okay, det er lederen. Han ser ikke særlig badass ud, bortset fra den der ting. Okay. Sådan nu. Nå, det er sådan, han gør. Okay. Du skal bare vide, at jeg har masser af Robux-ledere, så hvis du får mig, så tal det ikke. Sådan, ja. Stadig 15 liv. Okay, jeg synes, han snyder ham der. Han snyder helt vildt, mand. Sker der altså? Hvordan kan du blive ved med at have liv? Åh, nej, nu kommer der flere af de der. Prøv at være at bruge Rumkanovs metode her. Det talte jeg med mig ikke, det der. Rumkanov, jeg er stadig med. Bare rolig Rumkanov. Rumkanov er nede! Nej, Rumkanov! Men bare rolig, hvis vi får dem. Jeg hævner jer alle sammen. Det koster mig kun 3.000 Robux eller sådan noget. Bare rolig, jeg skal nok få jer. Åh, nej. Smukt. Jeg synes faktisk, det er nemmere at spille first person, for at være helt ærlig. Jordan! Dør han ikke snart, eller hvad? Nå, vi kan se livet nede i bunden. Okay, den havde jeg ikke lige set før nu. Så giver vi ned med bare gas, du. Hvis det snyder, han har så meget liv, mand. Det er min Robux, der holder mig live, tror jeg. Sådan, yes. Gå lige væk, tak. Han burde være død nu. Okay, nu har han fået nok, siger han. Han har fået nok, han gider ikke mere. Lad os se engang. Han kommer tilbage. Ah, ved du hvad, det synes jeg ikke, du skulle. Det er pænt af dig og sådan noget, ikke? Men jeg synes ikke, du skal komme tilbage. Jeg kan godt lige have lov at sige. Han teleporterer væk. Skal vi lige gå efter ham, eller hvad? Sådan. Vi teleporterer efter ham, bossen der. Så er vi ude. Vi har gjort det, venner. Vi har gjort det. Alien Gaming, den eneste overlevende, men til gengæld nogle Robux fattige, men jeg synes, det var det værd. Lige nu, det ser ud som om, det ser sort ud for Alien Gaming, fordi at min radio er gået stykker, så jeg har ikke nogen mulighed for at kontakte folk, der skal komme og samle op, men vi klarede den. Ending Survivor, vi klarede den. Altså, vi er sindssyge, venner, vi er sindssyge, vi er overlevende, vi gjorde det. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Hvis I også mener, at vi overlevede sindssygt godt, giv videoen en kæmpe like. Og så kan det være, at du kan fortælle mig, hvordan du overlevede Area 51 nede i kommentarfeltet. Vi ses, venner. Hej.